God dag og velkommen til Formue Fokus. Mit navn er Patrick, og i denne video vil jeg fortælle lidt omkring ejendomsinvesteringer og hvordan du kan komme i gang. Allerførst, hvorfor er det overhovedet, at jeg vælger at snakke om det her? Jo, det er sådan, at jeg har to boliger. Jeg har en, jeg bor i, og så har jeg en, jeg også udlejer. Og på sigt, så vil jeg rigtig gerne have et par stykker flere til at udleje, men det kommer også an på, hvordan boligmarkedet er, og hvad jeg må få lov til at låne osv. Men kort fortalt, så kan man sige, at jeg har lidt erfaring i forhold til ejendomsinvesteringer, og jeg håber, at du kan tage noget af den her erfaring med og bruge i dit eget liv, og at du selv bliver klogere til selv at komme i gang med at investere. Det er sådan, at der kan være mange fordele i at investere i ejendom, men der kan også være en masse ulemper, og der er rigtig mange ting, man skal vide. Og det er det, der formål med den her video, det er, at du skal blive klogere, og du skal kunne træffe et bedre valg. Men velkommen til, og tak fordi du ser med. Jamen lad os prøve at dykke lidt ned i det. Allerførst vil jeg kigge lidt på nogle af de fordele der, og bagefter vil jeg kigge lidt på nogle af de ulemper, og det er ret vigtigt, at man er ret bevidst om de her ting, fordi det er ikke sådan, at man bare lige er ude og køber en bolig, og så bosætter sig i den og regner med at flytte efter 3 måneder. Så der er ret mange ting, man lige skal overveje, inden man bare lige jager ud og gør det. Så allerførst, lad os kigge lidt på nogle af fordelene. Allerførst kan jeg fortælle, at man er jo lidt herre i sit eget hus, man er med til at bestemme selv, hvad der skal ske i ens ejendom. Der er selvfølgelig nogle ting, som man skal overholde. For eksempel står der i BBR nogle ting, man ikke må i forhold til, hvis man køber en ejendom, så er der nogle ting, man ikke må i bestemte boligområder. For eksempel nogle steder fredet, der må man ikke sætte solceller på taget, for eksempel. Så det er ret vigtigt, at man i hvert fald lige er bevidst om, at der er nogle ting, som man stadig skal overholde, når man køber en bolig. Og man har til gengæld ingen udlejer, man skal stå til regnskab for. Boliger stiger som regel også i værdi. Generelt set er boligmarkedet steget ca. 8% om året, og for lige at illustrere det, så har jeg fundet et eksempel fra min egen bolig. Jeg købte den her tilbage i 2020 af mine forældre, og som man kan se, så er den jo steget ret betydeligt her over de sidste 20 år. Generelt set siger man, at boligmarkedet stiger 8,1%, hvilket faktisk er mere end aktiemarkedet. Så der kan altså være god grund til at købe en bolig. Man skal ikke se en bolig som en investering, hvis man selv bor i den, fordi de udgifter, man har, de opvejes. Så det vil sige renovation, el, vand, varme, alle de ting, der koster at bo i det, rente til lån osv., opvejer altså den potentielle gevinst, man får. Til gengæld kan man sige, at ens penge bliver sat ind hver måned på en slags opsparing, i stedet for at det går til udleje. Så man kan sige, man skal ikke se det som investering at have et tag over hovedet, til gengæld så skal man se det som, at man har et hjem, og at der også er nogle udgifter forbundet med det. Man har også mulighed for at forbedre boligens stand. Man skal selvfølgelig være lidt bevidst om, at det er ret dyrt. Til gengæld så kan man selv sætte sit eget personlige præg og være med til at indsætte nyt køkken og sådan nogle ting. Man opbygger også noget friværdi, og det er jo sådan, at de fleste mennesker optager 30 års lån. Det vil sige, at efter 30 år står man jo potentielt tilbage med husets værdi, hvis man bliver boende der i 30 år og ikke omlægger lånene. De fleste mennesker vælger at omlægge lånene, fordi på et eller andet tidspunkt skal man måske have en ny tag på, man skal måske have en ny bil og alle de andre ting, og der bruger man altså den friværdi. Altså den værdi, man har betalt af på boligen, kalder man friværdi, og når man så låner i den, jamen så kan man være med til at istandsætte boligen, eller man kan købe nogle ting ellers i ens økonomi. En boliginvestering er også en gearet investering. Det betyder, at for eksempel hvis jeg køber en bolig til udlejning, så smider jeg måske 200.000 og låner de sidste 800.000. Så vil det altså sige, at min investering går fra at være 200.000 værd til 1 million. Og det betyder altså, at det afkast, jeg får, er baseret på en investering til 1 million. Der er også nogle omkostninger selvfølgelig ved at have et lån på 800.000, men man skal egentlig se det som, at man har en investering på 1 million kroner, hvor der både er udgifter og afkast på. Så man kan sige, fordelen er, at man kan faktisk få et væsentligt højere afkast nogle gange ved boliginvesteringen, hvis man udlejer for eksempel. Der er også nogle ulemper, som man skal være ret velovervejet omkring. Ejendommen er et illikvid aktiv, det betyder, at det er ret svært at komme af med. Og for lige at illustrere det, så har jeg taget et eksempel med her, hvor man kan se forskellen på dem. Penge er selvfølgelig ret likvide, det betyder, at man kan net omsætte penge til andre ting. Sådan er det ikke med ejendom, det tager tid at sælge en bolig, man skal værnes med tålmodighed, det koster også en masse penge at sælge sin bolig. Så derfor vil man sige, at det er det mest illikvide aktiv, det er simpelthen at købe en ejendom. Og derfor skal man være ret velovervejet, når man køber en ejendom, for det kan tage ret lang tid. Og ja,
Der er lang liggetid ved nogle ejendomme, og særligt i yderområderne er det rigtig svært nogle gange at komme af med sin bolig. Nogle steder er det også let, f.eks. i de større byer, der er ikke så lang liggetid, men det er meget forskelligt geografisk baseret, og det kommer også an på, hvordan boligmarkedet er. Nogle tidspunkter kører boligmarkedet virkelig godt, hvor der er ret lav liggetid, og andre tidspunkter tager det ret lang tid. Den gennemsnitlige liggetid ligger på nogle måneder. Jeg mener, det er en 4-5 måneder, det cirka tager i snit at sælge en bolig, men det kan man selvfølgelig slå op, hvis man gerne vil vide det nærmere, også i forhold til ens geografiske område. Man siger som udgangspunkt, at man skal bo i sin bolig i 5 år, og så kan man tænke, jamen, hvorfor er det egentlig, at man skal det? Jamen, det er fordi, der er en masse omkostninger. For at illustrere det, så er det altså ikke bare noget, jeg siger. Det er noget, som er sådan en generel regel, at man siger, at man skal blive boende i 5 år. Bare det at sælge en bolig til en ejendomsmægler koster typisk mellem 50 og 75.000, hvis man har et hus. Så man skal altså ikke regne med, at man kan købe den ene dag og så sælge året efter, fordi så skal man i hvert fald regne med, at man har tabt en masse penge på det køb, man har gjort. Så en god regel er, at hvis man skal købe, så er det enten for at bo der i 5 år, eller også for at udleje. Så man kan jo potentielt bo der i nogle år, og så regne med måske, og så leje den ud som for eksempel en studiebolig. Men det er i hvert fald noget, man skal overveje nøje, at man ikke bare kan forvente at blive boende i kort tid, og så tjene på det. Ja, man har selvfølgelig også nogle økonomiske forpligtelser. Man har et lån, man skal betale af, og lige pludselig bliver man så arbejdsløs, jamen, så har man jo også nogle udfordringer i forhold til, at man i hvert fald ikke skal bo dyrt. Og der kan man sige, at bor man til leje, så kan man lettere flytte i noget, der er billigere at bo i. Den mulighed har man altså ikke, hvis man bor i et hus. Og jeg er ked af at sige det, men mange mennesker forpligter sig også nogle gange over evne. Det betyder, at man vil selvfølgelig gerne have et rigtig fedt sted at bo, så derfor er der også mange mennesker, der låner til det potentielle, de kan låne, og det er jo i og for sig fint nok, men man skal være opmærksom på, at nogle gange i ens liv kan det være nogle ting, der gør, at man for eksempel mister sit arbejde, eller andre ting, der gør, at de her økonomiske forpligtelser bliver svære at overholde. Det er sådan, at ved køb af hus eller ejendom, så er der også nogle udgifter årligt, som man skal være ret opmærksom på, rente- og bidragssats, og man kan sige, samlet under den her betegnelse hedder de OUP, det er altså de årlige omkostninger i procent, som der er ved at optage et lån. Og for lige at vise det, så har jeg lavet en på NyKredit-side, der har jeg taget et lån på 1 million kroner, og det er faktisk et hus på 1 million, hvor man smider 50.000, men der er nogle låneomkostninger, der gør, at selvom man egentlig kun skal låne 950.000, så er det faktisk 1 million, man låner. Så allerede der er der også røget 50.000, plus de 50-75.000 ejendomsmægleren skal have. Så der kan man godt se allerede nu, man skal blive boende i en årrække, før det overhovedet kan svare sig. Men det jeg egentlig vil vise med det var de årlige omkostninger i procent, fordi jeg kun smider de 5%, så optager jeg både banklån og realkreditlån, og der er altså forskellige årlige omkostninger ved begge de her lån. Man skal være lidt opmærksom på, at der er stor variation i de her lån, så det kan også være en idé at hente tilbud fra forskellige banker og realkreditter. Men man skal altså være opmærksom på, at der kan være høje omkostninger årligt, og at de her omkostninger i nogle tilfælde er væsentligt højere end inflationen. Ja, køb og salg dyrt har jeg nævnt. Det kan også være dyrt at vedligeholde, skal man have nyt tag på, og kan løbe op i flere 100.000 kroner. Det er så ekstremt vigtigt, at hvis man køber et hus, og man kigger tilstandsrapporten på lejligheder, er der ikke en tilstandsrapport på den enkelte lejlighed, så der er man nødt til at kigge på tilstanden for hele lejlighedskomplekset. Man skal være opmærksom på, at den her tilstandsrapport også kan være fyldt med fejl, så nogle gange risikerer man at købe en bolig, som er i ret dårlig stand, tage en byggesagkyndig med ud og kigge på boligen. Så det kan altså være nogle af de her fordele og ulemper, der er. Og hvorvidt du har lyst til at købe eller ej, skal du også gøre op med dig selv. Man kan sige over tid, at det er din ven, så man kan sige, jo længere tid du overvejer at blive boende i boligen, jo bedre er det for dig og for din økonomiske situation. Har man en usikker hverdag, ved man ikke, hvor man flytter hen i forhold til job, ved man ikke med ens økonomisk råderum osv., jamen så er det måske ikke det her, man skal overveje. Det kan også være, at man bare overvejer at købe en lille bolig til udlejning, jamen så er der også en masse overvejelser, man skal gøre op med det. Fordi der er selvfølgelig også en risiko ved at få en lejer ind. Til gengæld så er der også meget potentiale i det her, så det er selvfølgelig noget, man skal overveje.
I de næste videoer vil jeg gerne komme med nogle eksempler på, hvad det er, man skal nøje overveje, når man køber. Det er ikke bare lige, at jeg er ude at købe. Der er noget i forhold til tilstandsrapporten, der er noget i forhold til fællesudgifter, og der er en masse andre overvejelser, som man skal gøre inden. Der er også nogle gode råd i forhold til det her med at få papirerne kigget igennem af en advokat eller jurist, som kan være en god idé at overveje. Så jeg håber, du har lyst til at se med i nogle af de andre videoer, og så håber jeg mest af alt, at du har fået noget ud af at kigge med, og at du er blevet klogere på det med at købe